Hey gutter, skal vi ikke komme ned fra Mount Everest? Ja. Jubi, jeg tror vi snart er dernede. Hey, se, der er en scooter. Skal vi ikke bare tage den? Hey, sød, man kan melde sig til morshow. Skal vi ikke melde os til? Nu er vi her, gutter. Bent! Torben og Cat Noir. Bent! Og... Vi ses, gutter! Hey gutter, skal vi ikke tage til bowlingaften? Ja, lad os gøre det. Nu er den her, klapvognstolen. Gider du heller ikke at gå, så skubber du dig bare fremad. Eller får en af dine venner til at skubbe dig. Hey, skal jeg skubbe dig? Det er fantastisk. Så kom vi endelig derhen til bowlingaften. Får Bent en strike? Nej. Hvad med Torben? Nej. Hvad med Cat Noir? Nej. Hvad med Bent? Nej. Hvad med Dut? Nej. Men gutterne får en strike. Au! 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 Det bliver meget flot, ikke? Ja!